Okay. Jeg starter med at sige. Okay, du starter med at sige. Skal jeg gøre sådan der? Det gør du bare. Hej alle sammen. I dag så skal vi lave opsætning af min fest. Og hvad er det for en fest, du skal holde? Ikke en konfirmation, heller ikke en fødselsdag. Men det er lidt en blanding. Men det omvendte af konfirmation. Ja, vi kalder det ikke en non-konfirmation. Vi kalder det bare en fest. Ja, så det skal vi op og pynte op til i dag, og så i morgen så skal vi holde din party. Har du dit outfit klar til i morgen? Ja, but no spoil. Hvad har dig og mor og far været i gang med nu? Og parke bilen til drinks, mad, balloner, alle mulige ting, vi skal sætte op derude, servietter og sådan noget. Og helium også. Helium. Ja. Så ja, nu har vi afsted til der, hvor festen skal holdes. Det er på vores mosters arbejde i Nordisk Film. See you on the other side. Hvad skal jeg sige? Jeg skal finde mig selv. Hej. Hvad glæder du dig mest til morgen? Til festen. Der er ikke så meget at komme efter. Jeg glæder mig til at... Wow. Nej, det kan jeg ikke. Start forfra. Men man skal lige være forberedt. Det hele. Jeg kan ikke være det der lav. Fair. Hvad glæder du dig mest til min fest? Jeg glæder mig til maden. Jeg glæder mig til, at du får dine gaver. Så glæder jeg mig også til mit outfit. Jeg glæder mig til at se min familie. Og så glæder jeg mig til at se, at Magnus er rigtig glad. Hvad glæder du dig mest til ved festen? Gaver. Ej, det siger man ikke. Jeg glæder mig til at have, det skulle til at have en rigtig hyggelig aften med min familie og mine venner. Så guys. Ja, vi skal bage lidt. Okay, nu har vi sorteret alle solvandene. Vi burde faktisk have dem der deroppe. Skal vi gøre det? And after. Nu har vi fået sat op til the party. Og prøv lige at se, hvor flot det ser ud. Vi har lavet sådan nogle bordkort til alle, og så er der blå servietter, og så er der blomster. Det er et virkelig hyggeligt sted her, og der er også bordtennis og bordfodbold. Og hvis man så går herind, så er der et helt rum, og der er skærme heroppe. Fordi det her må vi ikke sige til Magnus, men jeg har tænkt mig at lave en Kahoot. Jeg har lavet en Kahoot, den er virkelig sjov. Jeg glæder mig så meget. På et tidspunkt siger vi, at alle gæsterne skal gå herind, og så vil jeg ligesom lave min Kahoot. Men det er noget, han ikke må vide endnu. Men det er også ret nice herinde, så kan folk sidde her og bum, og så kan man gå ud her igen, og så er det her rum, man ligesom sidder. Hvad glæder du dig mest til Magnus' fest? Jeg glæder mig til at se, når der kommer overraskelser. Se de overraskelser. Der kommer nogle freestyle rapper, som skal gå helt amok. Jeg tror, det er så godt, at han ved ingenting. Hej Moster, hvad glæder du dig allermest til Magnus' fest? Jeg glæder mig så meget til at se Magnus hygge sig og have den bedste fest. Det er ikke så tit, han er i centrum, og det er han nu, så det bliver... Okay, nu er vi færdige med at pynte op, og der er virkelig nogen, der kigger på mig lige nu. Det er lidt akavet. Nå, nu er vi færdige med at pynte op, og nu skal vi bare hjem, og så skal vi stoppe lidt mere af. Så kommer vi tilbage i morgen, når festen faktisk er her. Det kan være, at jeg også lige opdaterer senere, fordi min far og farfar fra Jylland kommer herover. Og så kan det være, vi lige får filmet lidt der, men det ved jeg ikke endnu. The man, the myth, the legend. Hej farfar, hvad glæder du dig allermest til i morgen? Jeg glæder mig virkelig meget til at komme og fejre Magnus' store festdag, og skal holde min store tale for ham. Hej farmor, hvad glæder du dig allermest til ved Magnus' fest i morgen? Jeg glæder mig til det hele. Jamen det er godt, okay. Det er godt så. Ja, det er altså gaverne til Magnus. Okay, og hvad er der i? Det kan jeg svært ikke sige. Det venter vi til i morgen. Surprise, men vi har 3 gaver for vores familie. Hej Susie, hvad glæder du dig allermest til i morgen? Hej Laura, jeg glæder mig allermest til underholdningen. Og så glæder jeg mig til at se, hvad Magnus synes om vores indslag. Hej Mikke, hvad glæder du dig allermest til i morgen? Jeg glæder mig til at se, om du har styr på din sodavand og dine mærker. Hej Freja, hvad glæder du dig allermest til i morgen? Hej, jeg glæder mig til at se, om du kan slå Laura. Hej Ole, hvad glæder du dig allermest til i morgen? Hej Magnus, jeg glæder mig til at se, om du bliver alfahanen i familien. Hej guys, i dag er det lørdag, og det er i dag, at det sker. Jeg fandt ud af tidligere i morges, at jeg ikke har noget at tage på. Så vi tog til H&M, og der har jeg købt en masse ting. Og det skal I nu se, mens min mor rater, hvad jeg har købt. Okay, det her det er den første ting. Det der, det er noget. Okay, det er det næste ting, men det ligner bare neddelet, men der er sjovt, så er det ikke noget. Også mig. Også fordi der er... Nej, der er ikke. Okay, næste. Ja, vi får en 7. Okay, næste ting. That's also a nice one. Jeg tænker 7. Det er stadig ikke mine 2 favoritter, det er de første. Ja, det var alt det, jeg havde købt. Jeg ved stadig ikke helt, hvad jeg har på, men det finder vi ud af senere. Hej alle sammen, og i dag er det min fest. I dag er forfra godt. Hej alle sammen, i dag er det min fest. Og vi har allerede outfitet på, selvom klokken kun er 12. Outfit check over sokkerne fra. For Nike. Yep, bukserne. Carhartt. Trøjen. Jeg tror, den er for Urban. Når jeg er for Urban. Ja, Urban outfit. Og t-shirten er for Next to But. Uret. Casio, eller hvad det hedder. Okay, i dag så er det jo dagen. Hvad glæder du dig allermest til nu, hvor du står i det? Jeg glæder mig til det hele. Det hele? Det var det samme farmor sagde. Jeg glæder mig til det hele. Det skal nok blive skønt. Det skal nok blive skønt. Og vi skal bare så sted her klokken 4. Nej, 3. Og hvad skal vi derude? Vi skal også pusse balloner op med helium. Hej guys, jeg har taget mit outfit på, og nu er vi klar til at tage afsted. Der var han, og han har sine nye sko på. Boom. Nu skal vi afsted til min fest. Woohoo! Og han har de nye sko på. Woohoo! Damn. The what? Men vi skal nemlig ud og Sætte balloner op, sætte det hele op, sådan så det er klar til at feste. Hvem glæder du dig mest til at se til din fest? Mine venner. Dine venner? Og min familie. Nu tager vi afsted.
Vi er her nu, og nu skal vi huske alle de her balloner op med helium, og jeg tror, at vi har undervurderet nogle droner. Det kommer til at tage ret lang tid. Vi har en heliumflaske. Vi ved faktisk ikke helt, hvad den er, man bruger. Det er lige på gulvet. Du ikke sidder, hvis der skal. Jeg har ikke kraft til det. Jeg går lige ned i bånd. Ja, så kan du ikke binde en knude på den? Han kan ikke. Kom ind med balloner. Vent lige, hvad gør det? Vi er klar. Jeg holder dem bare. Er den åben? Ja. Jeg kan ikke binde en knude. Så gør jeg mig hvordan. Nu puster vi ballonerne op med helium. I har set, hvordan det gik. Jeg er rigtig god. Jeg har bundet i snuden. Okay, vi har hængt alle ballonerne op. Det er koldt omkring her. Jeg tror, jeg vil være lidt. Hvor vi tager den her fax. Den lyder helt crispy og kold og lyst til det her. Er den god? Rater den lige ud af 10. Hej morfar, hvad glæder du dig allermest til her? Jamen, jeg glæder mig faktisk til at se hele familien. Ja, han får jo også nok en masse gaver. Det kan jeg jo ikke gøre noget ved. Hej morfar, hvad glæder du dig allermest til jer? Til at få noget god mad, og så møde en masse søde mennesker. Hej Julie, hvad glæder du dig allermest til i aften? Hej Magnus, hygge med familien. Er det godt? Hej Rasmus, hvad glæder du dig allermest til i aften? Jeg har en fantastisk fed aften og hygge mig med dem, jeg godt kan lide at være sammen med. Hej Gabriel, hvad glæder du dig allermest til i aften? Maden. Hej Ruben, hvad glæder du dig allermest til i aften? Jeg må ikke være sammen med venner. Maden. Hej Malte, hvad glæder du dig allermest til i aften? Når vi skal lave la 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 op på scenen med Henrik. Nej, har du også hørt det? Ja, jeg skal være med. Det skal jeg. Hej Malte, hvad glæder du dig allermest til i aften? Jeg glæder mig til dessert. Hej Bjørn, hvad glæder du dig allermest til i aften? Jeg glæder mig mest til maden. Jeg håber, det bliver finurligt. Og der er sgu papir med at have præsentation. Kom vi lidt til at køre lidt uden for tale, for det her det er faktisk ikke, det blev nødt til at stå, og det her det er faktisk ikke meningen. Vi åbenbart også været ude og køre den 29. maj. Lad os se, der har vi jo kørt, der var 18, der deltog. Du fik bare anden plads, og hvem fik den første plads? Det kom jeg til. Den er lidt større, lidt tyndere og lidt finere. Og I forstod det godt alle sammen. I må gerne, for I er sådan fattet, hvad sangen går ud på, så synger I med. Den er sådan lige ved siden af. I skal vide, det er 3 første vers, de skal synge utroligt lavt. Og hvis I synger højt, så gør vi sådan her. Til gengæld de sidste 2 vers, der må man gerne rejse op, og man må gerne stå og hoppe, mens man synger det sammen. Nu alle sammen. Jeg holder sgu det hoved koldt, og de har ikke så meget tøjligt som fodbold, men vi er stadig på banen, og jeg slår, det er godt nok, så velkommen til vores show, hvor jeg var i det holdsport. Ja, vi kommer her og poster, det var lige før vi kom på bilen, og vi har glemt at rappe op kartofler. Det slår, det er slået med et lækker carbon, så jeg tænker, vi alle sammen, vi kan lige starte sådan en crowdfund, fordi at inden længe, så kommer vi alle sammen til at skulle bruge rigtig mange penge. Henrik, jeg synes ikke, du er cute. Hvis du var en bombe, var du lige blevet diffused. Selvfølgelig får du ikke en McLaren, hvis din far er dårlig til at køre bil. Jeg er ikke godt være travlig, men jeg har bare hørt, at sådan noget er arveligt. Nej, men det er sgu ikke dårligt. Du sagde før, at han var gammel. Han skulle også remoulade i sin sandwich, han er forvarmet. Jeg svæver, det er vildt nok, men skud ud, peace, love og spis op. Okay, nu tror jeg, at Ole og Freja Mikkelina og Syge skal holde et eller andet arrangement eller et andet, så lad os se, hvordan det foregår. Og nu får den ud til at varme op, og derefter så er reglerne 2 forsøg til hver. Den, der tager flest, har vundet. Magnus Bjørn Skønskov. Følg dit hjerte, og husk at... Kære Magnus, stort tillykke med din konfirmation. Husk at det vigtigste ikke er at den hurtigste mål, men at nyde være far til mormor og morfar. Ej, hvor er en sød. Oh my god. Ja, Magnus, stort tillykke med dag. Mange hilsener. Skab og Det er en kasse fyldt med barbecue på væggen. Og
Let's go! Det skulle jeg prøve før det. Shit. Ja, nu så er vi klar. Jeg har haft min fest i går. Ja, og så har jeg fået de her gaver. Boom, lad os gå igennem dem. Jeg har fået nogle Nike-sko. Fede. Ja, så har jeg fået nogle fodboldsko. Så har jeg fået 2 bøger, da jeg var små. Alle billeder fra. Ja. Så har jeg fået en Holstebro-trøje. Arsenal Champions-trøje fra 2026. Og en long sleeve. Havde du også fået en hvid? Long sleeve. Hvid og en sort. Hvor er den hvide? Det er det altså ikke. Og så MacBook. Som vi så skal vi ikke åbne den? MacBook. Det gør vi bagefter. Vi Okay, ja. Så for AirPods Max. FIFA World Cup Lego model. Woohoo! Og den er virkelig kæmpe. Så her. Der er ingen, der ved det. Der er ingen, der forventer det. 100. Hvor mange er det? En kilo. 125. 125 gange 25. Så det er sådan ret mange. We don't know. Han sagde 125. Jamen så er det okay, så siger 125 barbecues for Mac'en. Unbelievable. Fordi Magnus elsker barbecue for Mac. Nå, unboxing! Og hvis der er noget larm i baggrunden, så det var vores forældre, der vi ved det ikke helt. ASMR. Oh my god! Skal vi åbne AirPods Max? Eller skal vi... Vi åbner AirPods Max. Nice. Er der et cover til dem, eller det her papir? Er der... Ej, nice. Det er papir, der er rundt om. Vil du vælge dansk eller engelsk? Dansk. Nu går det helt amok. Til venstre. Pak, hvad var det fedeste ved i går? Og åbne mine gaver. Det var det, jeg havde ventet på. Jeg er så glad, at jeg har fået alle det her. Det hele bordet var fyldt. Hvad med rappers? Flammen var fed. Og ham den, der ikke kunne nogen navn. Hvad rater du aftenen for 1-10? En 9'er. En 9? En 9'er? Nå, så er der plads til på hvad? Tak for, at I så med vores video. Vi ses.